Jeg var bare så træt af sådan noget som fysik og kemi, da jeg gik ud af folkeskolen. Og jeg tror også bare, da jeg startede på handelsgymnasiet, var jeg glædet mig til at få nogle nye fag. Ja, også mig, og det var virkelig fedt at prøve nogle nye fag som økonomi og markedsføring og erhvervsjura og sådan noget. Det er det her med, at der ikke er nogen af eleverne, der har haft de fag før. Og det vil sige, at alle er på det samme niveau, så der er ikke noget, man skal være presset til at være god til. Ja, og så også bare det med, at de fag, det kan man bare bruge måske lidt mere ude i virkeligheden. Også den måde, vi sidder og kigger på store virksomheders årsregnskaber og sådan noget. Ja, virkelig. Det vi lærer, det lærer vi også i praksis. Altså for eksempel så havde vi et forløb, som handlede om, at vi skulle flytte hjemmefra. Altså lave et madbudget og kigge på, hvor meget vi kunne betale i husleje om måneden. Ja, og så også det med, at vi kan koble vores læring på det, vi oplevede i virkeligheden med, at vi arbejder med nogle paragrafer i erhvervsjura, og så ligesom kobler dem på caseopgaver, vi laver heroppe. Ja.